Forestil dig, at en af dine kollegaer bliver spurgt, hvordan er han eller hun egentlig på arbejde? Hvad vil du så gerne have, de svarer? Og det her, det er faktisk kernen i at være ambassadør. For man kan sige, at du er din egen ambassadør. Det vil sige, du står selv for at være med til at give andre et indtryk af, hvordan du er. Og hvis det er din kollega på arbejde, så er det jo din adfærd på arbejde, der afspejler, hvad det er, de vil svare. Og i alle de handlinger og alt det, du siger, alt det, du gør, det er med til at skabe ambassadørskabet omkring dig. Lad os tage et eksempel. Vi har Maria. Hun er skolelærer. Hun kommer altid lige lidt før hun skal undervise. Hun hilser på alle sine kollegaer på lærerværelset, og så står hun klar til den første lektion ude for en lokale og tager imod hendes elever og siger hej og spørger ind til, hvordan de har det i dag, og om der er sket noget spændende. Hun er også altid med, når der er møder om noget nyt, vi skal prøve, og melder sig gerne til at gøre noget for at prøve at ændre på tingene til noget bedre, end det vi har i forvejen. Hvad vil kollegaen sige om hende? Jamen, de fleste vil nok sige, at hun er nem at arbejde sammen med, og hun er engageret i det, hun laver. Så har vi Jens. Jens, han er også folkeskolelærer. Jens har lidt en tendens til at komme for sent til undervisningen nogle gange. Jens er ikke så interesseret i eleverne, fordi det er noget med lige at få kørt de ting igennem, som han har forberedt. Og når Jens han, er med til møder, så bidrager han sjældent. Tværtimod så har han lidt sådan en attitude, at det kan være lidt lige meget, det har ikke noget med mig at gøre. Hvad tror du egentlig, at kollegaen synes om Jens, hvis de bliver spurgt? Må det ikke det er, at han er lidt sværere at komme ind på, eller han virker ikke så engageret? Og det er det ambassadørskabet, det er. Det er, hvad er det andre siger om dig i forhold til, hvem du er og hvad du står for. Og når du skal arbejde med at være ambassadør, så er det en god ting at starte med at stille dig selv spørgsmålet. Hvordan vil jeg gerne have, andre oplever mig? Og hvad skal der til, for de gør det? Så er der nogen, der siger, jamen det er uanset hvad jeg gør, og hvor godt det er, så er det ikke alle, der er med. Og det har de nok egentlig ret i. Men størstedelen vil i hvert fald være med. Og det handler jo ikke om at spille en rolle, eller være en anden, end du er. Det handler jo om, hvad du egentlig gerne vil, og så husk at gøre det i din adfærd. Altså det, du gør, og det, du siger. Som ambassadør, der har vi alle sammen en rolle i forhold til os selv. Men det er jo klart, at har vi et hverv, hvor vi har en tillidspost, eller vi skal være leder for nogen, så har det endnu mere vigtighed, at vi tænker over vores egen rolle i, hvad vi siger og hvad vi gør. Er du som eksempelvis skolelærer, jamen så har du virkelig det ansvar for at være ambassadør for dig selv, men også for skolen, også for eleverne, også i forhold til forældrene. Fordi, hvordan er vi på den her skole? Og det er jo sådan, og det vil de fleste give mig ret i, at hvis vi har et indtryk af noget, der er godt, jamen så spiller vi også meget mere med. Og når vi møder mennesker, der er åbne og hjertelige og velkomne, jamen så er vi også nemmere ved selv at gå ind og være med der. Så husk, ambassadøren for dig selv, det er dig. Så hvad vil du gøre ved det?